Lytterbiler er her, fordi vi vil gerne vil dække trackday-kulturen i Danmark, og fordi vi godt selv kan lide at køre rigtig stærkt. Jeg overvejer faktisk at flytte til Sverige. Alene af den grund. Jeg er skide ligeglad med husene og svenskerne og sådan noget. Det er fint nok alt sammen. Men det vigtigste for mig, det er, at jeg overvejer at flytte til Sverige, fordi jeg har set nogle af de her biler, jeg har ikke råd til. Men her kommer jeg at gøre noget. Jeg må maksimere min indkomst og minimere afgifterne. Vi lader som om vi gerne vil dække det, men i virkeligheden vil vi bare gerne selv ud og brænde noget dæk af. Det er sådan en egentlig undskyldning. Men der skal nok komme noget om de nye biler, det er klart. Det er klart. Men mest af alt er vi her for at brænde dæk af. Der er mange muligheder, hvis man gerne vil køre trackdays. Man kan blandt andet bruge Gentleman Racing Club, GRC.as, eller man kan bruge Trackday-klubben i Danmark. Og det er ikke særlig dyrt, og man kan komme i alle mulige slags biler. Nu her i dag der er der for eksempel rigtig mange dyre biler, men sådan er det ikke altid. Det er faktisk de dyreste biler, jeg nogensinde har set til en trackday i dag. Tidligere har jeg set Citroën BX og gamle Honda Accorder. Jeg har ikke set nogen Citroën CV'er, men det har simpelthen været bare alt muligt. Gammelbras, men de har haft det lige sjovt af den grund. Hvad foregår der nu her? Vi skal ud og køre med Henrik. Vi skal se, om han kan finde den rigtige vej rundt på banen. Og hvad laver du? Jeg er instruktør for Henrik. Henrik, han har, tror jeg, fået det i 30 års fødselsdagsgave, en køretur. Og det må jo være herligt at få sådan en tur. Så han har hørt mig som instruktør til at lære ham banen. Det er jo helt andet kaliber, det her. Det er fedt, der er så mange forskellige kalibre i trackday-kulturen, synes jeg, fordi det her, det er dyrt. Alt det her er dyrt. Det er dyrt at være med. Det er ikke dyrt, det koster mange. Stablen af penge er høj, man skal betale for at være med her. Men det er også meget hurtige biler, man kommer til at køre med osv., ikke? Og det er folk, der virkelig bruger mange penge på det. Og omvendt i trackday-klubben er det jo også folk, der bruger mange penge på det, men man kan jo sige, at der er flere, der kan være med. Og det synes jeg er fedt, der er den spredning eller den kontrast i det. Så det vil jeg bare sige thumbs up til alle.
til siden og bagud, så du skal ligge foran. Så er lige et par personlige spørgsmål til dig, Jens. Hvilken par underbukser har du på i dag? Jo, det kan jeg godt huske, fordi jeg lader mit tøj. Det er jo sådan, når man skal på track day, så gør man klar aftenen forinden. Man pakker sin bil, man får den tanket, man hæver sit dæktryk lidt på forhånd eventuelt, og så lægger man sit tøj klar, så man kan have sit mest optimale praktiske track day tøj med til næste dag. Så der ved jeg, at det er blå underbukser, jeg er på i dag.